Hey foodies, i dag er vi taget i Zoologisk Have ud og besøge en fantastisk fyr, der hedder Jorge, som har et super lækkert koncept, som hedder El Jefe. Hej Jorge. Hej. Hyggeligt at møde dig. Velkommen. Hvad laver du? Jeg laver klassisk sydamerikansk mad. Min logo er en kontinente på en tallerken. Det betyder, at folk kan spise det lige meget, hvilken land har I lyst. Hvornår starter du? 6 år siden, jeg har startet. Jeg har arbejdet i Torvehalen i det hedder Carbabar. Og så efter den succes, det var med det argentinske koncept, så tænker jeg, at det vil jeg meget gerne også give min smag videre til andre steder i Danmark. Hvad inspirerer dig til at starte det her? Altså, jeg kommer her til Danmark med en forskellig uddannelse fra min land, og så kan jeg ikke revalidere alle dine papirer på universitetet. Så jeg starter som opvask, og så starter derfra, skalerer lidt op og bliver færdig med min uddannelse. Men det var fordi, jeg vil meget gerne også introducere lidt sydamerikansk med her til Danmark. Når folk kommer til din food truck, hvad skal de smage? Det er en kæmpe stor kontinent. Og man kan lave alt muligt. Arepa, altså empanadas. Jorge, det var super hyggeligt. Yes, tak. Foodies derude, vi vil glæde os til at hygge om jer på kommende arrangementer. Vi ses senere.